Byerne de gennemlever nogle grundlæggende forandringer lige nu. Det skyldes forskellige ting. Det skyldes primært nethandlen, som gør, at mange butikker står tomme nu, som er sådan en helt grundlæggende ting med byen, som næsten betyder, at nu er der nogle grundlæggende bystrukturer, der begynder at bryde sammen. Så den er rigtig vigtig. En anden ting er, at vi har fået en liberaliseret planlov, som tillader butikker at ligge uden for bymidterne. Det er også med til at udhule handelslivet inde i bymidterne. Og så har vi simpelthen nogle generelle demografiske og adfærdsmæssige ændringer i vores samfund, som gør, at vi agerer på nye måder. Og det er alt sammen ting, som er med til at ændre på livet i byen. Og derfor er det nu så påkrævet, at vi begynder at gentænke, hvordan er det så, vi skaber den levende by i dag. Og vi vil egentlig opfordre til faktisk en ny bevægelse, hvor arkitekter, planlæggere, sådan nogle som os, går sammen om at kræve en helt ny politisk bevågenhed. Vi rejser til Bruxelles næste uge ned til Europaparlamentet, hvor vi har deltaget i et stort projekt på tværs i EU, hvor mange store aktører, NGO'er, foreninger, fagforeninger, parlamentarikere er gået sammen om simpelthen om at redde den europæiske bymidte, som man betragter i Europa som en umistelig del af den europæiske civilisation. Og der mener vi jo, at man herhjemme også i meget høj grad skal sætte et nyt politisk lys på det her. Og det må komme nedefra, det må komme fra os i fællesskab. En rigtig vigtig og central ting, når vi nu står over for at skulle redde vores bymidter, det er, at vi får skabt de her nye organisationer på kryds og tværs af private, offentlige, civile aktører. Man har arbejdet med det i udlandet siden 1970, hvor det første såkaldte Business Improvement District, BID, det første BID, det opstod i Toronto. Netop fordi handelsgaden var ved at dø, butikkerne lukkede, der kom et nyt shoppingcenter uden for byen, og de handlende stod tilbage og tænkte, okay, nu handler vi sammen, fordi ellers så dør vi lige om lidt. Og det var ligesom starten på sådan et offentligt-privat samarbejde, som viste sig at have utrolig effektfulde virkninger, når man tænker sammen, man finansierer tingene sammen, man gør tingene sammen, planlægger dem sammen, så kommer der synergi ud af det, som virkelig får nogle konkrete og synlige resultater. Og den her BID-model, den udviklede sig så til resten af Canada, USA, hele den vestlige verden. Og nu, hvor vi står i Danmark med de her forskellige udfordringer for vores byer, så er vi kommet til et punkt, hvor vi er nødt til at tænke i den her retning med at skabe synergi, samle kræfterne, samle idéerne, samle vores talenter i de byer, vi har. Og gøre det inden for nogle rammer, som er så organiseret, at det kan lade sig gøre. Altså, at det ikke bare er, nu har vi et projekt, og så arbejder vi sammen om det, og lige om lidt, så er det færdigt. Men at man faktisk laver nogle organisationer, som i princippet er mindet til at skulle vare til evig tid, kan man sige. Vi tror også på, at byer i langt højere grad skal til at gribe deres egen historie, skal til at fortælle deres egen historie på en ny måde. Forskning viser, at historiefortælling er den mest kraftfulde og mest virkningsfulde kommunikationsform overhovedet. Vi tror på, og det kan måske lyde lidt frækt, vi tror på, at vi skal forbi en branding-tankegang og hen mod en ny historiefortælling. Og det kunne også være interessant at se det udfoldet allerede på tegnebrættet, altså at arkitekterne begyndte at tænke historier på en helt ny måde, så vi kommer forbi det ikoniske og det statiske og hen imod en historie, der også bevæger sig efter opførelsen af huset og bygningen og byen.